sammen, velkommen til den her video. Det er nummer 2 video på min kanal, og ja, nu vil vi bare lave 3 nu. Så vi starter med at bede publikum om at trække, hvilken kort jeg vil have. Jeg vil have, at de skal trække klør 7. Det er klør 7. Skal vi se, om det er rigtigt? Jeg kan ikke lide det rigtigt, det må I ikke se. Det er rigtigt. Okay. Nu er det spar 2, I skal trække. Spar 2, det må være den der. Jeg skal se, spar 2. Det er rigtigt. Det er spar 2. Nu skal vi trække. Skal vi sige rød 4? Vi siger rød 4. Det må være rød 4. Okay. Nu trækker jeg. Ja. Hvad hedder det? Okay, vi skal lige se, om alle kortene faktisk var rigtige. Ja. Ja. Ja, fint nok. Vi skal i hvert fald bare lige trække. Jeg trækker, skal vi sige, kløruder. Nej, ikke kløruder. Klørknægt. Jeg trækker klørknægt. Det må være klørknægt. Okay. Og så blander vi kortene. Sådan her. Okay, så kan vi huske kortene. Vi havde ruder 2. Klør 7. Jodder. Knægt og ruder 4. Ja. Så kan du spole tilbage i videoen, hvis du ikke er helt sikker. Nu kommer jeg til tutorialen. Det er et trick, det kan laves uden setup, uden noget som helst. Det du gør, du starter med at huske, det kan være det nederste kort, eller det kan være det bestemmer selv. Du skal bare huske, jeg siger klør 8. Undskyld, jeg var lige helt lost der. Klør 8. Så siger vi for eksempel, at de skal trække klør 8, ikke? Og så håber vi, at de ikke trækker klør 8, vel? Det håber vi, det må de ikke, fordi så ødelægger de trækket. Så de trækker et hvilket som helst kort, ikke? Så siger vi for eksempel, så vender vi det bare op, ikke? Så siger jeg, okay, så du må ikke se kortet, så kigger jeg lige, om det er rigtigt. Okay, det er rigtigt. Og så siger du, at du skal trække hjerte dronning, så trækker de hjerte dronning. Og så siger vi, okay, det er rigtigt. Kigger du på det og siger, det er rigtigt. Så siger jeg, fint nok, nu skal du trække spar 2. Så siger vi, det der, det er spar 2. Og så siger jeg, fint. Nu trækker jeg hjerte jodder, og så det er her, hvor du skal tage klør 8, som så ikke er her endnu. Og så siger du bare, jamen det der, det må forhåbentlig være det. Og så blander du dem, så de ikke fælder mistanke, fordi ellers så vil de stå i forkert rækkefølge. Og så siger du, de her, for dem vi havde, er det ikke for meget lys her? Nej, okay, fint nok. Ja. Okay, nu kommer afslutningen på videoen. Okay, så hvis du kunne lide videoen, så må du gerne like. Hvis du ikke kunne, så må du gerne dislike. Du kan også abonnere på min kanal, så kan jeg blive meget glad. Så kan du blive opdateret på alle de nye videoer, jeg laver. Og så kan du også skrive en kommentar om, hvad for nogle 3 slags tricks, jeg kan lave. Og så kan du også skrive en kommentar om, hvis du lærte noget af det her trick. Hej hej.